sidder med Calvin nu her, og Calvins forældre er her nu, og Calvins storebror er her også. Og vi er jo i gang med at træne lidt, at vi vil gerne kæle med ham, uden at han laver det her bide i os og alle de her ting. Og det er den træning, vi er i gang med nu. Så Cornelius, det du gør nu, det er jo det her med, at du tager godbiden ned med den ene hånd. Altså med den her hånd, du har herovre. Du har også en masse godbiden herovre. Og så er det, at han... Nu kan I kigge godt efter, hvad det er, at Cornelius gør. Det er, at han ærer med den ene hånd der, og giver godbider med den anden. Og så en gang imellem, så flytter han godbidshånden, men han flytter ikke af hånden. Altså den der pettehånd. Og så lige så snart, Calvin begynder at sige, jamen, så keder jeg mig lidt, jamen, så kommer hånden lige ned igen. Og den periode skal man jo strække længere og længere og længere. Sådan så det er, at Cornelius også kan få det, han gerne vil. Altså en kælehund, hvor vi bare kan lave det her. De laver egentlig et købmandskab. De bytter lige nu. De bytter, og Cornelius siger, jamen, jeg vil gerne pette. Og så siger han, ja, men det koster nogle godbidder. Okay, så gør vi det. Så arbejder vi med det på den måde. Og det handler om, lige så stille og roligt. Det her, det er det første. Og det er at skabe den her ro, og skabe den her med, at det er okay at blive... Og I kan se hans godbidshånd, det er hans venstre hånd, at den kommer hen til munden en gang imellem, og den kommer også væk en gang imellem. Og der, hvor den kommer hen, det er, at lige inden han laver fejlen, der skal Cornelius være god til at se, okay, nu kan han ikke holde til det mere, så bliver jeg nødt til lige at give ham nogle godbidder. Ja. Men den periode skal jo blive længere og længere og længere, og til sidst skal der ikke være godbidder på. Så skal de egentlig bare få den, okay, det er sådan, vi også skal være sammen. Det er sjovt træning, ikke? Jo. Eller hvad? Du skal ikke blive ordentlig i munden på dig. Det er bare hele tiden husk, at det koster altså godbidder til at starte med. Ja. Så begynder han at lave nogle andre ting. Nu kalder på ham. Så han kommer tættere på. Yes, sådan der. Og hvad er det nu, hvis han laver de forkerte ting, som er bide i fingrene? Eller bide i tøjet? Eller bide i din bluse? Hvad er det så, du skal gøre? Ignorere? Ja. Yes. Hvordan er det, man ignorerer? De her tre ting, hvad er det, man skal gøre samtidig? Lad være med at kigge på ham, lad være med at røre ved ham, og lad være med at tale til ham. Præcis. Så ikke se, ikke røre, og ikke tale. Ja. Og hvad for en af de tre er det sværeste? Ikke at kigge på ham. Præcis. Fordi at vi er høflige, så når nogen siger noget til os, også woof, så kigger vi. Det er naturligt for os som mennesker at gøre det. Er det ikke andet? Jo. Altså, så kommer man til det. Så nu kan se, nu får I jo egentlig begge to det, I gerne vil have. Han får nogle godbidder, Calvin, og Cornelius, han får, at vi er i gang med at træne med og æge, fordi det skal ende med det. Så det er et købmandskab, de bytter. Det koster et eller andet. Det skal kunne betale sig. Det skal kunne betale sig for knejten. Knejten her er Calvin. Det er ikke her. Og gør det, han gør, hvis han skal skifte adfærd. Så det er bare det, vi er i gang med nu. Lige så stille og roligt. Præcis, det er godt, du tager den væk der. Så kigger han hen på hjertet, sådan der. Og så kan du prøve at æge ham nede under også, altså under hagen, du ved det der. Sådan så, ja. Sådan så han får det sådan, du ved, over hele kroppen, ikke? Sådan så man får det hele. Yes, og han kiggede op på dig der rigtig godt. Du ægede ham under hagen, han kigger op på dig, og så belønner du lige med det samme. Det er flot. Det er jo det, der skal til. Det er den her øjenkontakt om, at hey, nu er vi sammen. Og så kan du skifte øvelse lidt. Du kan bare lave et par target med ham. Ja. Sådan der. Bare for, at det hele det ikke går op i kun den samme øvelse. Ikke? Ja. Og på den måde kan du skifte 2, 3, 4, 5 øvelser, som vi træner. At så får han et helt nyt forhold til dig. Fordi der er også det her med, at når unge mennesker har energi, løber, ja, så vil sådan en dværgsnavser altså også løbe efter og bide i benene. Og det skal vi jo have ham til at holde op med. Men det er jo en træning hele vejen derhen, hvordan vi kommer derhen. Og der er noget af det her, altså en del af det. Det var bare lige for at vise lidt om Calvin også. Og så vi ses derude. Kan du se, hvor roligt han er? Ja. Nu sidder du af, jeg har nogen godbidder. Mm. Altså, det var frygteligt. Det er jo det, vi skal hen, ikke? Jo. Godt skal hen.